Yes, god lørdag. Tiden suser afsted, så mødes og gør os klar til at vaske tøj. Du ser lige lagt rent dagen på det allerede på skidt. Det er mig, der er helt støvet. Jeg ved ikke, hvor jeg har støv, men jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Så nu har jeg fået rent underbukser, sokker, så er det måske en god idé, at jeg også skal i bad. Altså, jeg kunne sætte de her to tøj over. Kunne sætte det tøj over, og så lige komme i, når jeg sætte tøj over, så lige komme i bad. Lige barbere mig og vaske hår og komme i bad. Ikke fordi jeg har lyst til det, men nu har jeg har rent, taget rent tøj på nu. Så jeg har ikke rigtig lyst til noget, jeg tænker. Så vi skal da i hvert fald have nogle sko og shorts på. Så vi skal gøre mig klar, fordi tiden suser afsted på mig. Jeg kan ikke nå så meget på 10 minutter. De er mega langsomme. Jeg ved ikke, om jeg er langsom, det er fordi, der er så mange hundredvis af bevægelser, jeg skal gå og lave. Jeg kan stå nede i vaskekælderen 5 minutter bare stå, hvis de ikke er lavet i år først. Så det er bedre at være der få minutter før min vasketid. Så det kunne være rigtig godt på vasken. Og så kommer vi i bad også, jamen så er der sket noget i dag. Så jeg cykler ind til Netto og Lille. Jeg mangler ikke noget. Der er også kun 1000 kroner tilbage, eller 500 kroner. Så man skal lige bruge et par minutter for mig selv til at gøre mig klar til på toilet derinde. Så lad os nu gøre det på vasken.